Som sagt, så har jeg lige lovet at vise 7 Days to Die frem, og det er sådan her, man spawner ind. Det er sådan om, når det er dag, så zombierne de går rigtig langsomt, så I kan se. Hun så rimelig sød ud hende. Man kan undersøge biler for ting, så man kan faktisk undersøge alt, for eksempel skrald, hvad hedder det, så kan jeg se i mit inventory, der har jeg fundet en julekapsel, noget scrap metal, en gascan, noget chili, det ville jeg skulle jeg fandme ikke æde, hvis det var virkeligheden. En flashlight. Nice. Det er ret meget ligesom Minecraft, så hvad hedder det? Altså det er egentlig meget virkelighedstro, men hvad hedder det? Det her det er måske ikke så virkelighedstro med, at man kan choppe det ned med sine egne hænder. Det giver nok ikke lige helt nogen mening, men en eller anden måde skulle det også lade sig gøre. Man kan selvfølgelig lave en økse og så videre. Kommer jo selvfølgelig når man er startet. Det er faktisk en meget fed animation med, hvordan træerne falder sammen. Så lige nu der er jeg i gang med at samle noget, noget gear. Eller i hvert fald noget til fortifying. Hvad hedder det? Det er sådan, at som I kan se op i venstre hjørne, der er der en klokke, der går. Så klokken den er 10 om formiddagen lige nu. Så zombierne de går rigtig langsomt. Okay. Der er et hus der, kan jeg se. Skide det der. Okay. Se om vi kan bruge det. Smider jeg lige min gunshell, så det var flot. Noget papir. Spørgsmålet er, om jeg skulle gå derind nu. Ja, yeah. Fuck it. Så min dayskill stadig er der. Du synes simpelthen 2 skud i hovedet. Bandages. Decay cheerleader. Nå. Kan høre et eller andet. Som stol op. Noget kovsråd. More guns! Man kan simpelthen
som sofa op. Ah, det er måske ikke helt realistisk. Så løber man faktisk rundt. Det er lidt ligesom Days, hvor man løber rundt og skal venge for drikkelse og så videre. Og mad. Som sagt, det jeg godt kan lide ved det, det er, at man kan samle så meget op. Siden klokken er 2. Nej. Hvad er det der? Det er på en backpack. Spis. Som en, der sur på træet. Det er et meget fedt sted, det her, synes jeg. Det er måske ikke så godt barrikaderet, men hvis man nu kunne komme oven på taget, så kunne det faktisk være meget nice. Okay. Så er det lidt ligesom i Minecraft, her hvor man gør sådan her. Du tager det træ, du har. Og så er der nogle options heroppe, som giver dig. For eksempel, man kan lave barbed wire. Det ved jeg ikke helt, hvad man gør. Det med scrap metal, man bruger der. Så får man noget barbed wire. Sejt. Sleeping bag, iron ingot, paper, wood planks, for eksempel 96 wood planks. Så kan man jo lige barrikadere døren her. Bum. Kan jeg ødelægge den der? Kom nu! Det skulle jeg da ikke have gjort. Der var der. Jeg vil gerne der. Det er fordi, at jeg har en eller anden feeling med, at jeg skal gå high ground i det her spil. Sådan. Okay, sejt. Så er vi heroppe. Scrap metal. Kan man faktisk gå herud? Så kan man så smadre den igen. Jeg kan se, når jeg placerer ting, så er det sådan meget, det tilpasser sig. Awesome. Så. Sådan. Så har jeg mit eget lille hus her. Så kan jeg faktisk begynde at bygge en ovnetage, hvis jeg gerne vil det. Åbenbart ikke. Whatevs. Flot. Hvad fanden? Forsvundet noget?
falder sammen. Wow! Oh. Shit. Det er måske ikke så smart at bygge op på toppen der. Mommy! Jeg synes nok, jeg så et eller andet falde sammen. Satan, jeg blev skadet meget, mand. Et slag mere, så er jeg færdig. Væk med dig. Time for some day skills. Ja, de er altså ikke. Helvede. Fuck, hvor de hurtigt, mand. Jeg er slet ikke stresset, der spiller. Mama! Kæft, mand, så faldt hele huset bare sammen.